Hej, jeg hedder Lene. Og jeg hedder Nick. Jeg er 22 år gammel, Og jeg er 23. Vi er begge uddannet skiinstruktører. og vi har stået på ski hele vores liv, og det har vi sådan set tænkt os at blive ved med. Og derfor er vi ude efter world's best skijob. Og det skal vi bare have. Yes. Sådan er det. Ja, når du så er færdig med at tage pictures, ikke? Kan du så gøre noget?